Go! Vi har om tyfoner, og det første vi har om, det er om orkan i Danmark. Når der dannes orkaner i Danmark, sker det ved et tordenvejr samles. Varmeluft stiger op og rammer den kolde luft i et højere luftlag. Den varme luft omkranses af den kolde luft. Trykforskellen får vindene til at rotere kraftigt efterhånden, som lavtrykket udbydes. De yderligere fordampning og fortætning giver stormen energi. Nej. Så, altså. Hvordan opstår en tyfon? En tyfon dannes over varme havområder og vandrer altid vestpå. De er omkring Helvede med det, kom nu! De er omkring 200-500 km i diameter. Den varme luft stiger til værs, og den kolde luft bliver suget ind for neden. Den varme luft snor sig opad, og der dannes voldsomt tordenskyer. Rotationen er mod uret på den nordlige halvkugle, og rotationen på den sydlige halvkugle er med uret. Corioliskraften fremkommer ved jordens rotation. Helvede. Så lige der, hvor der er flest tyfoner i verden, og det er jo så, kan vi se her, det sydlige Stillehav. Og det har noget at gøre med deres vejrforhold. Jeg bliver lige nødt til at skifte side lige et sekund, nu skal jeg være. Helvede, hvor fanden er jeg lagt? Det må være der. Ja, lige præcis. De fleste tyfoner, de opstår over det østlige Stillehav åbenbart, og det er fordi det hedder en tropisk tyfon, og det er sådan noget med varme og sådan noget. Og sådan en tropisk tyfon, den kan bevæge sig med 50 km i timen hen over jordfladen, det er mega lækkert. Så findes der sådan to slags. På den nordlige og den sydlige halvkugle findes der forskellige sådan nogle tyfoner ting. Og det ene, det er sådan, de hedder det der, og de forekommer omkring Australien og nede ved det sydlige Stillehav. Så her så er der det der, lige præcis. Altså det er så det nordlige Stillehav faktisk, det forekommer. Faktisk det nordøstlige. Nå. Og det er så i det indiske ocean og det sydvestlige Stillehav, lige præcis. Så er der så dem der på den nordlige halvkugle, de hedder hurricanes, og de forekommer ved Atlanterhavet og bla bla bla. Og så er der de der tyfoner, de forekommer i det nordvestlige Stillehav, og så er der lige dem her. Ja, de forekommer så i det indiske og det arabiske hav, lige præcis. Så vil de gå tilbage her. Og det er også så flot beskrevet på den her, du kan prøve at se, nu når jeg bevæger musen henover her, når lige se alle de steder der. Og så det er jo lækkert nok, så det er jo fint nok. Og konsekvenserne ved tyfoner, det er masseødelæggelse og hvad den hedder... Jeg bare fortsætter. Helvede, du skal skynde dig, den går snart tør for strøm for helvede. Det kan jeg ikke gøre for. Og en masse mennesker, der bliver dræbt. Og Hej om. Hold nu kæft. under Optager på nej, Søren! under tyfonerne, så er det træer, palmer og huse, både alt, der bare står, det bliver revet med, og så bliver det bare, så sendes det igennem luften med høj kraft, og Ja, sådan en voldsom fart der. og så ødelægger det bare det hele. Så det er masseødelæggelse, det hele, det. Hej Lund! Okay. Og det var så det, vi havde. Ja, det var lækkert. Hej hej.